Hej og velkommen til denne video. I dag skal jeg lave en 10 sub special her på min kanal med noget dejlig chiliolie. Nå, ja, jeg må hellere gå i gang. Det stinker. Så de chips er gode. Det er stærkt. Ryk der, mand. Jeg skal forbi. Ej, det er stærkt det her. Prima donna girl, would you do anything for me? Det er nogle årsager. En rigtig lille skåret chili. Tak fordi I gad at se med. Subscribe, abonner. Det samme. Like og kommenter, hvad jeg skal gøre i de næste par videoer. Hej.